Pa. Der har de med nummer 1, Bjarne Petersen, med nummer 2, Adrian Gomolski, med nummer 3, Andrei Karpov, med nummer 4, Sirka Kavacic, og nummer 5, Mikkel B. Andersen, holdleder er Svend Jakobsen. For Munkebo Skorpions er det i dag med nummer 1, Hans Andersen, nummer 2, Timo Lahti, nummer 3, Anders Thomsen, nummer 4, Jesper Scharf, og nummer 5, Lasse Bjerre. Holdleder er Carsten S. Jørgensen og Janus Millard. Og så skal vi også være nået så langt, så vi snart kan gøre klar til heat nummer 1.
1 blev kørt i tiden 61,2, og der var 3 point til Hans Andersen, Munkebo Skovpils, 2 point til Timo Lati, Munkebo Skovpils, og 1 point til Bjarne Petersen fra Holstebro. Rettelse, det var Bjarne Petersen, der udgik. Det ene point gik til Adrian Kowalski fra Holstebro. Hittet er altså kørt i tiden 61,2. Og så er kørende til heat nummer 2 under 2 minutter, og der har vi på bane 1 med hvid hjelmfarve, Sika Kovacic fra Holstebro, bane 2 med rød hjelmfarve, Anders Thomsen, Munkebo Skovpils, bane 3 med gul hjelmfarve, Andrej Karpov fra Holstebro, og bane 4 med blå hjelm, Jesper Schaff, Munkebo Skovpils. Tiden 62,5. Der var 3 point til Anders Thomsen, Munkebo Skovpils. 2 point til Andrej Karpov fra Holstebro. Og 1 point til Jesper Schaff, Munkebo Skovpils. Heatet er altså kørt i tiden. Heatet er altså kørt i tiden 62,5. Og så kørende til heat nummer 3 under 2 minutter, der har vi på bane 1 med hvid hjelmfarve, Mikkel Andersen, Holstebro. Bane 2 med rød hjelmfarve, Timo Lati, Munkebo Skovpils. Bane
bane 3 med gul hjelm fra Adrian Komolski fra Holstebro, og bane 4 med blød hjelm med Lasse Bjerre fra Munkebo Skovhens. Vi kommer til at præsentere det i samarbejde med Peter Dorr Henriksen, VVS. Og vores nummerpiger fra Bupiger er sponsoreret af VVS Expressen ved Gert Tofte. Og så fik vi lige en rettelse til starten på heat 3. Det er, at Mikkel B. Andersen ikke stiller til start, så ingen kører på bane 1 med lille hjelmfarve. Så Mikkel B. Andersen fra Holstebro har trukket sig fra heatet.
Og heatsponsoren til omstarten på heat 3 er Peter Kåre Henriksen, VVS. Kørt i tiden 64,5. Der var 3 point til Timo Lahti i Munkebo Skovpigen, så 2 point til Adrian Gomolski fra Holstebro. Heatet altså kørt i tiden 64,5. Og så er kørende til fjerde heat under 2 minutter, og der har vi på bane 1 med rød hjelmfarve Anders Thomsen fra Munkebo Skovpigens. Bane 2 med hvid hjelmfarve, Andrej Karpov fra Holstebro. Bane 3 med blå hjelm, Hans Andersen, Munkebo Skorpion. Så bane 4 med gul hjelmfarve, Bjarne Petersen fra Holstebro. Heatsponsor til heat nummer 4 er Securitas.
blev kørt i tiden 62,4. Der var 3 point til Anders Thomsen, Munkebo Skorpions. 2 point til Hans Andersen, Munkebo Skorpions. Så er det 1 point til Bjarne Petersen fra Holstebro. Ja. Anderli Karpov, udkigger der bliver noteret 1. Ja. Hittet er altså kørt i tiden 62,4. Og så går vi klar til heat nummer 5, der har vi på banen i hvid hjelmfarve, en kolonskib fra Holstebro, bane 2 med rød hjelmfarve, Jesper Schaff, Munkebo Skorpions, bane 3 med gul hjelm, musikker i Kovacic fra Holstebro, og på bane 4 med blå hjelmfarve, Timo Lati, Munkebo Skorpions. Heatsponser til heat nummer 5, det er GSV Marseille Udlejning. I tiden 62,9. Der var 3 point til Timo Lati, Munkebo Skorpions, 2 point til Jesper Schaff fra Munkebo Skorpions, og 1 point til Adrian Komolski fra Holstebro. Heatet er altså kørt i tiden 62,9.
bane 3 med gul hjelm, Sigurd Kovacic fra Holstebro, og bane 4 med blå hjelmfarve, Hans Andersen, Motorbo, Skorpion. Hit nummer 7, Lars Børnsson, AB Center. Og så kan vi da lige nævne igen, at vores søde paraplybier og nummerbier er sponsoreret af VVS-Expressen. Det giver top 5. Så gående til omstarten på hit nummer 7 under 2 minutter. Der har vi på bane 1 med hvid hjelmfarve Bjarne Petersen Holstebro. Bane 2 med rød hjelmfarve Jesper Scharf Munkebo Scorpions. Så er der en diskvalifikation til Sigurd Kovacic fra Holstebro. Som skulle have startet med gul hjelmfarve, der kommer så ikke nogen kører på bane 3. Men på bane 4 har vi Hans Andersen Munkebo Scorpions med blå hjelmfarve. Og vi sponsor til hit nummer 7 er AB Center.
Muk nummer 7 blev kørt i tiden 62,9, og der var tal på en til Hans Andersen, Munkebo Scorpions. 2 point til Jesper Schaff fra Munkebo Scorpions, så er det enkelte point til Bjarne Petersen fra Holstebro. Lidl altså kørt i tiden 62,9. Og så er kørende til 8. heat under 2 minutter. Der har vi på bane 1 med rød hjelmfarve Timo Lazzi, Munkebo Scorpions. Bane 2 med hvid hjelmfarve Adrian Domolski fra Holstebro. Bane 3 med blå hjelmfarve Anders Thomsen, Munkebo Scorpions. Og bane 4 med hvid hjelm André Krabloff fra Holstebro. Sponsorer heat nummer 8. Det er AB Center. Fra Munkebo Scorpions, 2 for en til Anders Thomsen, Munkebo Scorpions, og et enkelt point til Adrian Domolski fra Holstebro. Heatet altså kører det til 62,4. Og så er kørende til 9. heat under 2 minutter. I heat 9 der har vi på bane 1 med rød hjelmfarve Jesper Schaff fra Munkebo Scorpions, bane 2 med hvid hjelmfarve Sigga Kovacic fra Holstebro, bane 3 med blå hjelmfarve, Lasse Bjerre, Munkebo Scorpions, og bane 4 med gul hjelm, Mikkel B. Andersen fra Holstebro. Heat nummer 9 er sponsoreret af Peter Gård Henriksen, VVS. Oh,
Kajsa Bjerre fra Munkebo Skorpion, så er det enkelt point til Sika Kovacic fra Holstebro. Lidl har til kørt i tiden 64,1. Og så er kørende til 12. heat under 2 minutter. Og i 12. har vi på bane 1 med hvid hjelmfarve, Angeli Krabov fra Holstebro. Bane 2 med rød hjelmfarve, Hans Andersen, Munkebo Skovbjørns. Bane 3 med gul hjelmfarve, Bjarne Petersen, Holstebro. Og bane 4 med blå hjelmfarve, Anders Thomsen, Munkebo Skovbjørns. Heat nummer 12 er sponsoreret af AV Center. Og så er vi nu rettet til line-up til lige nummer 12. Ikke til denne hit. Thank you.
12 blev kørt i tiden 63,5, og der var 3 point til Hans Andersen, Munkebo Scorpions, 2 point til Anders Thomsen, Munkebo Scorpions, og et enkelt point til Bjarne Petersen fra Holstebro. Hele er altså kørt i tiden 63,5. Ikke nogen kører på bane 3, men på bane 4 med blød indfarve. Lasse Bjerre fra Mødebøls Gårdbjørns. Og kørende til 13 hiler under 2 minutter, og jeg vil lige tage dem i hurtig rangefølge igen. På bane 1 med hvid indfarve, Sigurd Kovacic fra Holstebro. På bane 2 med rød indfarve, Anders Thomsen med Mødebøls Gårdbjørns. Og på bane 4 med blød indfarve, Sponsor til hjem nummer 13, Thank you.
sidste heat. Vi kørte 62,3. Han har 3 point til Bjørn Petersen fra Holstebro. 2 point til Hans Andersen, Munkerbo Skorpion. 3 enkelte point til Lasse Fjeller, Munkerbo Skorpion. Hele blev kørt i tiden 62,3. Jeg har hørt under albanen, der gjorde det under albanen.